Okay, jeg er tilbage med ride-alongsene. Jeg har haft super travlt med, måske har jeg set Euroman, der har jeg lavet sådan en serie med dem. Så det har jeg haft super travlt med at filme, men nu er vi i Frankrig. Der er god udsigt. Jeg er sammen med Mike. Han er fra Østrig, så han forstår ikke, hvad jeg siger her. Så vi kommer også til at snakke lidt engelsk i dag. Vi er i Le Cetlo nede bagved. Der er Bob og Tavl. Og vi skal ud og køre lidt i dag. Ha' det sjovt. Så ride-alongsen lige tilbage, og nu skal jeg nok prøve at redigere den her hurtigt, så I kan se lidt mere. Ellers så se mit bike-check i mellemtiden. Det er Mike. Det er Bobine. Det er Tavl. Mike. Håber jeg, I kender nogle af jer på min kanal. Jeg hopper ind i en blå her. Hvis der ikke lige er nogen, der snaker os. Det er hip jump her. Det er fucking sjovt. Ja, det er faktisk rigtig godt. Fucking sideways. Der er forstået det oppe i toppen, hvor man bare kom sideways. Ja. Fuck. Oh my god. Are you feeling it? Wow, inside. Oh, wow. Fucking drift. Oh. Fucking warp speed! Bob tager en vild linje!
Man bare sådan, man hopper hele tiden. Det føles så godt. På en måde sådan, bum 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 bum. Ja, man er bare, man er på jorden halvdelen af tiden eller sådan noget. Høj linje. Ja. Yeah. Oh. Jeg synes ikke, det var så slemt, men jeg synes, det var fucking fedt, fordi det er sådan... Altså... Jamen, det er bare det er lidt a la Morsine, du ved. Bare lidt mere rough, synes jeg. Gæt hvem, der glemte at ende ride-along igen. Ham her. Jeg er stadig i Frankrig, sammen med Bob. Det regner lidt endnu. Men jeg sidder faktisk og redigerer ride-alongen her. Som I også sidder og ser lige nu. Filmception. Ha' det godt. Jeg tror, jeg filmer en ny morgen. Her fra Digne Le Bains, hvor vi er nu, fra Evo Bike Park. Så jeg glæder mig til det. Og så husk at følge med i Let på Hjul, som er min, min webserie med Euroman og Garmin. Jeg tror, jeg smider et link nedenunder. Det er næsten det letteste. Men jeg synes sgu, det er meget godt. Det er super fedt. Så følg med det også, hvis I ikke har set det. Og så, ha' det godt.